Godmorgen. Delfiner. Var det Sydø? Ja. Det ser lidt eksotisk ud. Ja. Så. Blevet fortøjret i Picton. Så er det blevet bjergkørsel igen. Igen. Og det her gang, der hedder det Marlboro Sounds. Hvorfor må jeg sidde nede i en kajak, hvor det ikke gik så meget op og ned ad bakken? Ja, nu er der lige ikke så meget at se her, men det er lidt zigzagget. Hvis du skal udsejle kajak, så skal jeg med. Så vi sejler ned med hovedet, så vil jeg gerne trække kajak. Okay. Hvad er det fundet? Guld? Nej, bare en krokodil? Noget metamorf klippe her. Lidt dybt derne fødderne i Charlotte. Kæmpe fisk, så I det? Så blev det tirsdag aften. Så, 12-stjerne café her. Ja, så op over hovedet, kom så. Ja. Fitness på stranden, det her. Ja. Hvad er det? Fitness. Laver du bremsespor på stranden? Nå, Pia, er I kommet i himlen? Himlen? Ja. I har det godt? Ja. Okay, og vi har en rigtig flot campingplads her. Vi har betalt den nette sum af $12, det vil sige lidt over 50 kroner. Og vi har øl. Så det hele er godt. Det er en lang dag. Tænk med. Hej hej. Det ved jeg ikke. Anne. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hallo. Hej hej. We just take a roundabout. Kia ora. Kia ora! Kia ora! Kia ora!